Godmorgen. Gider du godt lade være med at lave hærværk? Gider du lade være med at lave hærværk? Du bor her ikke længere. Åbner døren, ellers jeg fucker dig. Og hvad gør du? Åbner døren. Hvad gør du ved mig? Åbner døren, ellers jeg fucker dine ansigt. Kom så. Åbner døren. Du bor her ikke længere. Åbner døren. Jeg sender nu, de fucker din familie. Åbner døren, motherfucker. Åbner døren. You motherfucker. I'm gonna fuck your ass. Russian coming, fuck your family. Motherfucker. Skal vi ringe hjem til politiet? You can see. Giv en lille øjeblik. Det er sådan en tyk hoved, mand.